Ja, jeg går jo rundt og kigger til mine planter hver dag. Og opdagede så lige, at ripperen igen havde fået lidt lus. Og tænkte slæve sprøjten frem bare for den lille koloni, der sad. Tænkte jeg, der må være en anden måde, vi lige kan slippe af med dem på. Og det er der. Et stykke klisterbånd omkring fingeren. Og så ned på bladene, så klister de sig fast til klisterbåndet. Og så er det sådan set det. Jeg kan lige vise, hvordan jeg gør, hvis vi kan få det her til at stå her. Ja, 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 det kan vi ikke. Jeg har nemlig ikke fået stativ med ud. Så vi må lige prøve og se, om ikke vi kan. Jeg skal lige pille det her af her. Og der kan I se, der sidder, hvis vi kan få det til at fuse. Jamen, der sidder bladlusene så på her. På klistermånden. Og de skal jo så bare i skraldspanden. Sådan. Så laver de ikke flere ulykker. Det jeg gør, det er, at jeg tager min te. Ja. Og så tager jeg og den side, der klister, vender den ud af. Og så ruller jeg bare rundt og trykker fast. Så har jeg sådan en fingerbøllet tape. Og så går jeg over til min plante og ser, er der nogle små bladlus. Og de sidder som regel heromme bagved, har jeg fundet ud af. For de har jo selvfølgelig lært, at hvis de sætter sig her foran, så forsvinder de rimelig nemt. Se, der sidder en der. Så kan jeg lige tage min tape. Sådan, nu sidder de der. Jeg ved ikke, om I kan se, om I kan finde et sted, hvor vi lige kan fokusere. De sidder i hvert fald der på tapen. Så laver de ikke skade på planten, for de er væk nu, og de sidder på tapen. Så kan jeg gå videre og se, er der flere, så skal de fjernes. Og selvfølgelig er der mange af dem, så må man lige have fat i sin gift, og så lige få den sprøjtet. Men den var ellers lige pakket ind i det igen. Eller der sad få tilbage, kan jeg se, der sidder også nogen her. Kan lige tage og med tapen. Det er så lidt svært, når man så også holder et kamera, men jeg sidder også her. Det var der så ikke mere. Så det er også en måde, man kan fjerne, hvis der lige er enkelte lus. Men altså, jeg går jo som sagt og kigger på mine planter hver dag og ser, er der noget, så få det fjernet, inden at det går hen og bliver et problem. Madame Jeanette havde også fået. Og hvis man kan se det, så har jeg jo altså også klippet lidt i planterne. Og det skyldtes, at planterne blev brændt af solen. Så det her med anden generationsblad, den holder altså ikke. Ikke til den stærke sol, vi åbenbart har fået. Så jeg har sat et filter op herinde, som så beskytter. Og det virker. Nu er der ikke længere brændte blade. Der er enkelte tilbage. Vi kan se det her. Spidsen af den der er brændt af solen. Der var et blad mere, der var der. Men dem, der var værst skadet, dem klippede jeg væk. Og dem vil selvfølgelig bare skyde igen jo. Så det er fint nok. Der er også her. På det blad der, der er på det blad der. Og den står jo ikke engang ude i direkte sol. Så det er sådan lidt tankevækkende. Et eller andet sted, at solen er gået hen og blevet så kraftig. Madame Jeanette havde fået nogle brændte blade, de er også klippet af. Der er så enkelte tilbage, som I kan se, som jeg har lidt side. Men ellers så går det rimelig godt. Synes bare, de gror langsomt.
Men det kan jo godt være, fordi de her svingninger, vi har i temperaturen. Så vi må vente og se, om ikke det arter sig. Lige hernede, der er jeg ved at teste de her stofpotter. For kloge hoveder siger, at de her stofposer er rigtig gode til chiliplanter. Fordi at rødderne får ilt gennem potten. Så det er lidt spændt på, hvordan det så løber og går og foregår osv. Men ellers er der ikke så meget andet lige nu. Jeg skal jo snart i gang med topping i den helt store stil. Men vi kan jo lige gå ind og kigge til planterne i groteltet. Herinde i groteltet, der skal jeg jo snart i gang med at have ryddet lidt ud i planterne. Jeg har rykket lamperne længere ned, to af dem i hvert fald, længere ned for at få lyset ned til planterne. Og det har jo altså virkelig gjort en forskel til planterne. Lige nu er jeg ved at skifte luften ind i teltet. Der står en lille blæser der, som lige skifter luften herinde. På grund af mængden af planter, så er det rart lige at kan lufte lidt ud. Vi kan godt slukke den, mens vi taler. Men det, der sker herinde, er jo, at planterne gror, som de skal. Der er nogle af dem, de er ikke så glade for det. Og det er jo det, man sådan ligesom tester i sådan et telt her. Hvad kan jeg gro herinde? I princippet skulle man jo kunne gro alt. Men der er altså nogle planter, som ikke vil acceptere det. For eksempel sådan noget som den salat, jeg har her. Det er en eller anden asiatisk salat. Den er altså ikke glad for hydrobotanisk. Men sådan er det. De andre planter herinde, de kører jo altså fint. Vi kan jo sige sådan som den her sweet habanero her, som jo står rigtig fint. Mørkegrøn i bladene og ikke noget at være ked af. Og hvis jeg lige løfter op her, så kan vi jo se, hvordan rodnettet har udviklet sig på planten. Det er jo helt vildt. Og det bliver større nu. Det vil blive ved med at udvikle sig og udvikle sig. De planter her kører på den nye Flora-serie af hydroponik og fungerer faktisk rigtig godt. Jeg har så en plante. Den har jeg lige her. Det er en Big Jim. Den kører i det gamle hydroponik-system. Og den er også godt i gang med at udvikle rødderne. Den har så stået i jord før. Derfor er der lidt jord tilbage på rødderne. Men den smule betyder ikke noget. Så det er fint nok. Så har vi et andet system, jeg har prøvet at bygge op her. Og der kan jeg ikke engang huske, hvad det er for en plante, jeg har sat i her. Men der tager jeg den almindelige lille urtpotte, som den er startet i. Og så lader jeg den køre ud med rødderne i bunden og lader dem dræne neutronerne ned i eller drikke neutronerne ned i den røde potte. Og så har jeg lavet et mærke der til, hvor jeg kan hælde neutroner til. Pottens kant er den øverste af stregerne, og væske, altså neutronerne, det er den anden streg. Det er med at afprøve så mange systemer som overhovedet muligt. Herover har jeg jo en... hvis vi kan få den op. Det er også en sweet habanero. Og hvis vi lige ser her, rødderne udvikler sig fint, planten udvikler sig rigtig fint.
Det var ikke længe før, jeg skal i gang med topping på den. Men den får jo så ilt nede i spanden. Så der hele tiden er ilt til rødderne. Og der er jo så 4 liter i den spand, den står i. Og når jeg så skal skifte vand igen næste gang, det er så cirka 3 uger, hver tredje uge, der skifter jeg så vand. Men jeg kan jo ikke komme til at hælde ned i spanden. Så skulle jeg have lavet et eller andet hul eller noget, så jeg kunne hælde neutronerne ned den vej. Så jeg har 2 identiske spande mere, og så fylder jeg så dem op, og så skifter jeg bare toppen over på. Så det er fint nok. Den anden spand herovre, der har jeg et lille problem med væskeansamling heroppe i toppen. Så der er nødt til en gang imellem lige at løfte op. Og man kan se på rødderne af den her, at den udvikler sig ikke lige så godt som den anden. Og det er simpelthen den luftsten, jeg har på her, den er for kraftig. Den er for stor, så der skal jeg lige have en mindre en på, sådan så de er ens. Her, der er lidt rød peber, som I jo altså har set blive toppet. Og den skyder jo ganske fint igen. Nye blade alt sammen. Den er så ikke begyndt at komme ud i bunden hernede, men jeg giver den neutroner i den anden kop, som så sætter sig op i de her hydrosten, der er. Planten fungerer rigtig godt. Rigtig godt, den der. Men det korte lange er hen med at teste og forsøge sig frem med de forskellige planter. Fordi nogle planter er egnet, nogle er altså ikke egnet. Jeg vil sige, at blomkålen er jeg lidt imponeret over. Der. Det er rød blomkål. Slur røv. Rød kinakål. Den kører faktisk rigtig godt. Så har jeg her. Det var også en rød kinakål. Og den er så ikke startet på neutroner endnu. Den får kun af jorden her. Og en her også, den kører også rigtig godt. Så har jeg jo mit træ her. Det var det her pæreæble, som man jo altså ikke kunne få til at gro herhjemme. Jeg synes nu egentlig, det går meget godt. Men sådan er der jo så meget. Jeg har også et stående udenfor, det gror faktisk bedre end det her. Men som I kan se, så fungerer tingene sådan lige efter bogen. Og jeg skal snart i gang med at toppe, og jeg skal have ryddet op herinde. Og så skal jeg have sat nogle af de planter ud, som skal være ude, og så skal jeg have, jeg tror, 5-6 planter herinde i teltet, og så er det det. Vi følger dem alle sammen. Ja, men der er jo godt gang i groteltet, og tingene er for den sags skyld begyndt at gro rigtig godt. Det har hjulpet meget, jeg har flyttet lamperne ned. 2 af dem er flyttet ned. Jeg har så bestilt flere af de lamper, som hænger der. Fordi jeg vil så lige afprøve noget herinde. Men der er jo så flere af dem her, der er klar til at blive toppet. Her er det en Sweet Habanero, som jo kører rigtig godt. Har også et kolo enormt rodnet. Hvis vi lige løfter op her. Så det er rigtig fint. Og alt herinde gror stort set, som det skal. Men der er en ting, det jeg er skuffet over i år med mange af planterne, det er, mange af dem, de gror ekstremt langsomt, og jeg skal have fundet ud af, hvad det er. Jeg har testet jorden, og det er ikke jorden, der er årsagen. For de har rigelig mulighed for at udvikle deres rødder. Så jeg skal lige have fundet ud af, hvad det er, og lige snart jeg finder ud af, hvad det er, så får I selvfølgelig besked.
Den røde peber kører også fint. Den har jo allerede sat sin nye skud. Og er ved at være klar til, at jeg topper den en gang til. Så det skal vi selvfølgelig også lige følge med i. Så har jeg de to sweet habanero, der står herinde bagved. Og de står jo også ganske fint. Der er ikke så meget at komme efter der. Så skal vi se, om vi kan få den op. Og I kan jo se her, hvordan rodnettet det udvikler sig. Fuldstændig sindssygt. Og de er svære at få ned igen med med en hånd. Jeg tager lige og slukker kameraet, mens jeg lige... Så fik jeg sat den ned igen. Der er godt gang i rødderne på den. Så det er godt nok. Men jeg går i gang med at toppe nogle af de her, så vi ligesom kan få lidt gang i dem. Så har jeg her 7 Pot Chocolate, og de gruer også stille og roligt ud. De er ikke begyndt at sende rødder ud endnu, men det var ikke længe før, at de går i gang med det. Vi går ud og topper nogle af de her, der er klar, så vi lige får det på plads. Nu skal jeg jo til igen med at toppe de her hydroponic planter, og de kører jo altså kun i de her. Jeg kan se, at den her skal have neutroner igen, så det tager jeg lige at gøre allerførst. Så jeg skal lige hente mine neutroner, så er der lynbrunt tilbage igen. Og jeg er jo så gået i gang med at blande 5 liter ad gangen. Det gør det noget nemmere, når man skal... jeg skal lige have brystet her. Så er jeg sikker på, at jeg får det hele med. Så tager jeg lige og hælder neutroner, det der er tilbage her, det hælder jeg lige ud. Og så tager jeg lige og skyller koppen. Og det gør jeg for ikke at blande ældre neutroner sammen med de nye. Nu tager vi lige og hælder i. Sådan der. Så er der en klar til at køre videre. Kan jeg lige så godt skifte på den anden også. Jeg skifter neutroner her hver 14. dag. Og nogle af planterne når altså at drikke. I kan se, det er jo imponerende rodnet. Der er friske forsyninger, sådan. Så kan de stå og drikke vand. Det jeg så gør, det er, at jeg topper planten, og det gør jeg jo med alle mine chiliplanter. Jeg har nogle planter, jeg vælger for at vise forskellen på planterne, når de bliver større her. Der vælger jeg så ikke at toppe, sådan så der er... Vi kan se forskellen på den, der er toppet og ikke er toppet. Den her, den er jo så klar nu her til at blive toppet. Og jeg starter med at fjerne kimbladene. Det er bare, så har vi det her topping helt på plads. Sådan der. Skal vi ikke mutre noget mere? Så tager jeg og fjerner det blad der, og det blad der. Og der kan jeg lige, man siger normalt, at man venter med at toppe sine planter, til den har lavet et Y heroppe i toppen. I år har jeg jo altså klippet dem, før den har dannet det her Y. Og jeg har fundet ud af, at den udvikler sig stadigvæk ganske fint. Så man behøver ikke vente på det der Y. Så går jeg ned og fjerner toppen på planten nu her. Sådan der. Og så fjerner jeg lige det blad. Det blad. Det blad. Og så lader jeg de her tre blade blive tilbage, så det vil sige, at jeg fjerner lige det blad der.
Så nu har den de her tre blade tilbage, og køn er den jo ikke mere. Den var kønnere før. Men bare vent i løbet af en uge, 14 dage, så vil den stå rigtig fint. Jeg gør så samme trick en gang mere herovre. Så jeg både topper og trimmer, og det gør jeg jo så hver gang. Og jeg lader altid tre blade blive tilbage. Den der bliver, den der bliver, den der bliver ikke, og den der bliver heller ikke. Sådan. De blade her, de er bare til skrald. Jeg ved, der er nogle chiliplanter, hvor man kan spise bladene. Men der skal man ind og læse på hver enkelt beskrivning af planten. Så er der steder på nettet derude, hvor man kan finde opskrifter med bladene. Der er også nogle blade, der kan blandes direkte i salatskålen. Så helt til spild går det jo altså ikke alt sammen. Men nu har vi toppet de to, og nu er de så klar til at køre videre og blive store og flotte. Så vi følger selvfølgelig dem. En anden ting, vi lige kan tage hurtigt og kigge på, det er det her citrustræ, som vi jo havde planer om at skulle lave. Så der skal jeg lige have den her lidt tættere på her. Sådan der. Vi har jo selve frøet her. Det var den, vi gravede ud af citrusfrugten. Den skal, eller det vi ser, når vi kigger på frøet, det er en beskyttelsesskal, et skjold, der sidder på frøet. Og det tager 3-4 år, fra vi putter frøen i jord, til den her skal, den er opløst. Og det har vi ikke tid til at vente på. Så vi tager lige noget skarpt og skærer. Der er jo altså lige at passe på pølserne. Jeg prøver at se, det lykkedes for mig før. Så jeg prøver lige at se, om ikke vi skulle være heldige, at det så også lige lykkes igen. Nu er selve frøet her meget, meget lille. Prøver alligevel. Sådan der. Så har jeg så selve frøet her i min hånd nu. Det lægger jeg jo så ned i køkkenrullen. Ligesom vi gør, når vi laver de andre planter. Der er ingen der siger, at det lykkes det her. Jeg tror, sidste gang jeg lavede citronfrøer, der måtte jeg bruge 4 frø, før det lykkedes. Men nu prøver vi at se, om ikke det skulle kunne lade sig gøre. Og man kan jo gøre det her med alt. Altså, man kan jo lige så godt spare, hvor man kan. Så jeg skal lige have min forstørrer. Så jeg har tænkt mig på et tidspunkt at lave en video, hvor vi prøver at så forskellige ting ud fra de frugter, vi har købt. I stedet for at gå ud og ofre en formue på frø, så er det her jo altså billigere. Det er en win-win, ikke? Fordi vi spiser den der frugt, og kan så også få glæde af frøet. Så ligger den køkkenrullen her. Og så holder vi øje med den. Og lige så snart den er begyndt at spire, så får I lov at følge med i næste skridt. Nu ligger den ind i det her fugtige køkkenrulle. Jeg skal lige have en pose,
som jeg lige dumper ned i. Sådan der. Der var et frø mere. Men det frø her, det er så lille. Og jeg tror ikke på, at der er noget gang i det frø. Vi kunne selvfølgelig prøve at se, om vi kunne åbne den, men det er for småt det her. Det kan ikke lade sig gøre. Vi farvel. Sådan. Der. Citrustræet. Og nu skal den bare have lov at ligge. 2-3 uger. Så skulle den gerne begynde at spire dernede i. Det er nok for mig denne gang. Vi skal have kigget på en masse andre ting sådan hen ad vejen. Vi skulle også gerne ud og kigge lidt mere på de planter, vi har udenfor. I øjeblikket er det lidt koldt. Og jeg har set, at nattemperaturen kommer under de her 7 grader. Og det er jo ikke så godt, men vi må håbe, det går alle sammen. Kan I nu have det godt til næste gang.